for den første og prøvede at uge med top overførende egnersejlet. Salaten i dag var en ganske udlænding til vinder af dagens salat, og ikke er samlet på en anden plads. Og med kun 3 salater tilbage er motivationen stor. Vi skal virkelig presse på for at komme så langt op på listen som overhovedet muligt. Vi forsinker dem, eller? Barcelona tager imod en tidlig julegave. Semifinalen ved VM for klubhold i Japan blev aldrig en udfordring for Messi og company. Den 5 mand på stand forsvaret forsøgte modstanderne fra Qatar bare at undgå en udnyttelse. Maxwell afslutter dagens legestue. Barcelona vil og er klar til søndagens finale mod Santos fra Brasilien. At bokseren Rudi Markussen slår hårdt af en kendt kvalifikationsfase. Det er der, han farmærker og derfra til værd, som vi siger. Til næste Kæsters tidligere træner Rikard Olsen på egen næse, da han mødte en for Rudi Markussen. Træner Rikard Olsen lignede vant til omgivelser i bokselokalet. Den erfarne træner husker tydeligt Rudi Markussen i 60 i klubben. Han er allerede udviklet godt i muskulaturen, ikke? Han havde det hårdt slag. En af de første gange til træning skulle Rikard Olsen så teste den unge Rudi i ringen. Han fik der også mange på hovedet, men det ramte han en gang, og det var han så stolt af. Det var en bortspringeren og redde hans pressen og sådan noget, så tager jeg bare en afkoppende på dumme, så ramte han på hagen og munden og næsen og panden. Det var ikke en korrekt for dig, der var så erfaren på det tidspunkt. Jeg har nok bare lært ham slået med næsen og på næsen. Det har jeg gjort til tid. Jeg tænkte, at det går ikke noget at få hver gang. Det gjorde det så bare ikke. På lørdag lader modstanderen sig næppe ramme frivilligt, men har de der spidsen på plads efter 3 knockout-sejre på striden. Maddie? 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 Så slår jeg også Vil I sidde? Ret meget på lørdag, så kan man få et bud, hvis man kan se, at den anden side er præcis finale mellem Henrik Morten og Kamper. De seneste par fredag har været ret så stormomsuset. Det er det også sådan i morgen, Andreas. Nej, heldigvis ikke. Stormen går syd om Danmark og rammer i stedet Frankrig i aften i morgen. Der bliver det ikke specielt blæsende. Det er kun sådan ud på dagen ligger frisk lidt opværende ikke mod syd. Men egentlig det er nok 3 vindforhold i hele landet, og så temperaturen er op på med 3-4 grader. Så er der udsigt til sådan lidt byer, der kommer og går nok særligt her i den østlige egne, hvor der også er rent på et stue i det. 500 aflyste afgange fra DSB oppe på Rudalen. Mere end det kan jeg sige, at det er det flyttes gengælden på skinner og Korte nyheder fra Østjylland. Vejby skole i Aarhus indfører nu dagens tidspunkt omfattende automatiske idræt til at tage samtlige elever på skolen. Målet er, at de nye skole bliver en trivsel og faglige niveau. I dag er eleverne 7. klasse mod deres kognitiv. Jeg blev meget bedre lige at tænke, at jeg kan bruge min krop, og